For at tilføje et punkt til dynamisk dagsorden, skal I gå ind under Arkiv. Når mappen for Arkiv har foldet sig ud, skal I gå ind under Samle mapper. Find derefter den mappe, der hedder SFO. Her skal I klikke jer ind under den mappe, der hedder Møder. Øverst op vil der være et kryds. Det folder I ud, og nederst kan I finde den, der hedder Punkter til dagsorden. For at tilføje et punkt, skal I trykke på ikonet med blyant. I bliver herefter bedt om, hvorvidt gruppen skal have besked om punktet. Når I har gjort det, får I mulighed for at gå ind og skrive